Oh hej, sådan her og spillet den nye Minecraft-opdatering. Den her bane, ikke, den er oprindelig, var det sådan en, der var meningen, at du spawner på en øde ø. Den er helt vildt lille. Der er et træ, og du skal bruge noget ressourcer rigtig godt, for det, så, ja, så overlever du sgu ikke længe. Du får så også en kaktus, som du så kan bruge til at... Eller jeg vil bruge den til. Jeg har brugt den til at lave forsvar. For mobs. Men jeg har så snydt lidt på en måde, eller snydt, jeg har gået ud for øen. Og det har jeg jo gjort ved, at jeg var hernede i min mine. Der fandt jeg lava, og så fik jeg lavet en masse obsidian. Jeg var heldig, at jeg fandt en masse diamant. Jeg har, hvor meget diamant har jeg lige? Jeg har 5 diamanter tilbage, jeg har brugt 2 pickaxes. Fik en del. Så har jeg også lavet nogle portaler rundt omkring. Jeg kan se, hvor meget har jeg egentlig. Jeg har lidt hellstone, så det er fandme min nye yndlingsmåde at lyse ting op på, det er så ild i hellstone, for det er nemmere end at lave fakler. Ej, jeg har en del ressourcer også tilbage. Det er jo helvede. Jeg har så lavet en gang her. Den der vej ned fører ned til underjordisk mine. Jeg prøvede at gå så langt ned som jeg overhovedet kunne i helvede, for at prøve at se om jeg kunne ramme en underjordisk mine eller noget. Sådan lige over lavaen. Så har vi her den underjordiske portal. Det er faktisk et ret fedt system alligevel. Der hernede af, var der noget lava, noget, et helt gråt system nede i bunden. Jeg nåede ikke videre, fordi jeg havde ikke min pickaxe næsten smadret, jeg havde ikke noget lys tilbage. Jeg havde ingen fakler, jeg havde heller ikke noget eller jeg havde heller ikke noget, hvad det hedder, nogle flere af de her sten. De her helvede sten her, den kan du, hvis du sætter dem ned. Au, fail. Hvis jeg sætter sådan en... der, og sætter ild til den, så stopper den aldrig med at brænde. Så det er rimelig nice måde at lyse ting op på. Jeg ved ikke, om jeg tør gå derned. Der var helt meget lava lige før, så jeg smed vand dernede i, så det hele er obsidian dernede. Fuck, der er mørkt. Okay, nu skal jeg bruge en fakkel alligevel. Nå, der var kun lava hernede. Jeg ellers troede, jeg havde fundet sådan en helt sted fyldt ting. I det mindste har jeg altså en stor... Det kan være, der er mere end det her. Der var rigtig meget lava hernede. Redstone, der gik min pickaxe støv. Det er så min obsidian mine. Min nye i hvert fald. Hvis jeg lige prøver at smide sådan en spand vand her.
så er der altså Obsidian, men det gider jeg ikke til at begynde at mine nu, fordi så kommer I til at kede jer rigtig meget, for det tager, jeg mener det 15 sekunder at mine sådan en Obsidian blok her. Se, det tager langt. Men det er sjovt med det helvede system der med, at så er muligt for dig at ligesom at lave sådan underjordiske, dem så her. Altså, du laver en, der er langt ned i helvede, så kommer også langt ned i, i den rigtige verden med anførselstegn. Det er jo selvfølgelig ikke rigtigt, det er Minecraft. Ja, lad os prøve at gå op igen. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde en ny korte. Intel. Hvor skal jeg hen der? Hvilken vej skal jeg gå? Nu skal jeg prøve at gå opad og lave en portal, eller? Skal jeg lave en længere den her vej op? Oh, fall of death. Der har jeg sgu ikke helt lyst til at komme ind. Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, jeg har lige spildt dem. Eller spildt dem, nu skal jeg mine dem igen. Det sjove er, at man kan jo lave en portal et andet sted, og så kan du faktisk bare stjæle de ekstra fire blokke, som der bliver lavet for meget på portalen. Så du kan faktisk få endelig ved at lave portaler. Men nu er det jo heller ikke, fordi Obsidian er det sværeste at få, når først har vand og lava. Så det er smart det her. Det der trick, hvor du kan snige, så kan du gøre sådan her. Jeg har aldrig så faldet ud over kanten, medmindre jeg slipper shift lige nu, så dør jeg, og så falder jeg, og så mister jeg alle mine ting. Det kunne fandme være nederen. Se, så kan jeg jo lave en bro, der går langt henad jo. Det er det, at helvede, eller the never, som det hedder nu, at det var meningen jo, at det er jo meningen, at det er jo lavet til, at du skal kunne komme hurtigt rundt i verden, og det kan du skamme også. Jeg synes, det er en fed idé. Jeg har også en anden portal derover et eller andet sted, men den fører bare op til overfladen et eller andet sted, sådan lidt, ja, yeah, fuck det sted. Dejligt at det der sneak-funktion er der, for ellers er der chance for at falde ned som steder der. Og de sten, de er ret sjove, fordi de tager kun et slag på min. Lige meget hvad, du kan bruge en 1 ud af 3, og så tager det et slag. Så det er ret nice. Så skal lige have noget lys på. Så det er smart, bare sæt lige til lort. Så er der sgu lys. Du kan ikke engang brænde dig. Hvem mindre du kommer først, mindre du går op på det. Jeg skal ind til siden, jeg venter der. Men jeg har ikke spillet ret længe på det her spil her. Jeg var rimelig heldig i starten at finde en underjordisk grotte. Meget, ikke særlig langt væk fra min øde ø. Nej, det skete ikke. Fuck. Hvad fanden gør jeg nu? Bullshit. Fuck my life.
mistede jeg en del af mine ting. Pissos, hvad fanden havde jeg ellers med, som der var værdi for? Oh my god, jeg havde alt mit obsidian med. Fuck my life! Så. Hard. Kys en kaktus. Så. Fuck, man. Øv. Nå, anyway. Tak for at se med. Jeg tror nok, vi spiller videre på banen alligevel. Jeg har stadigvæk de materialer, så må jeg jo bare skaffe det igen. Common Raid. Ja, det var også bare det. Jeg synes, det var lidt gay. Måske jeg spiller på Peaceful inden i Hell. Hvis jeg lige prøver at gå ind i Hell hard, så tror jeg ikke, jeg har det så nemt derinde. Skulle du gerne være det der gas, sådan noget staser, eller sådan virkelig bare skulle smadre dig. Det er det min anden portal, jeg lavede. Nu siger jeg, dernede jeg går. Jeg gik, men ikke går. Nu har vi en zombie-gris. Det der, jeg fik det andet sted til. Det også sådan, ligner det andet lidt. Hey, der er faktisk... What? Nu blev spillet sort. Sight. Minecraft crashed. Hold kæft, man. Nice, ja. Yeah. Minecraft not responding. Epic fail. Anyway, tak for at se med så. Comment, rate, subscribe, bitch.